Okay, tag foden op. Det er kun David, jeg gør det med. Det her. Tag foden op. Tag foden op. 3, 2, 1, stop. Stop med at tage foden op. Stop med at tage foden op, David. Okay, så skal du gøre sådan her. Så skal du se ud. Se ud. Se ud. Okay, stop. Og så skal du snurre rundt. Okay. Nej, du skal bare gøre sådan her, David. Du skal bare gøre sådan her. Okay. Ikke sådan her. Det skal bare gå rundt. Og så sæt dig ned. Sæt dig ned. Sæt dig ned, David. Og så gør du sådan her. Tag dit ben foran og gør sådan her. Ja, flot, David. Så går vi op. Så er også godt. Er du klar? Okay, nu optager Patrick. Lad os gøre ting nu. Ligesom David gjorde. Se skør ud. Og fejle spillet. Jeg har dig. De der øjne der. Prøv at lave de der øjne. Sådan der er fint nok. Stop, dit lille lort, David. Okay. Ej, stop. Du er ikke mig. Dit lille lort. David, stop. Hej. Hej. Så er det til David. Prøv at sætte ham. Bare bliv liggende der, bliv liggende der. Han skal blive liggende der. 2 dejlige brødre, og de slår sig slet ikke. Hent jer svær. Hent jer svær. Hent jer svær. Slag. Fejl. Sådan er det. Her, David. Hent svær. Vi skal kæmpe mod hinanden. Okay. Jeg optager, at I kæmper mod hinanden. Slag. Fejl. Trin. Ikke i øjet. Slag. Fejl. Trin. Slag. Slag. Fejl. Trin. Slag. Fejl. Trin. Stop! Så er vi færdige. Farvel alle sammen. Det var min lillebror. Håber, I vil like den. Hej hej.